Hej, så er jeg tilbage igen med min skifteboks her fra Off-Grid. Jeg har fået monteret digital displaymåler i, det vil sige, du kan se, hvor meget strøm du har, du kan se, hvor mange ampere, du kan se, hvor mange watt, du kan se, hvor mange kilowatt du har brugt. Og som sagt, så kan den skiftes imellem dit elselskab og din inverter, som du har for dine solceller. Når den lyser grøn, så betyder det jo så, at du kører på dine solceller. Skulle din batteribank blive tør for strøm, eller en sikring ryge, eller noget andet der sker, så vil strømmen jo ryge fra din inverter. Og det vil sige, så slår den over, og så ved du så, nu kører du på dong, men du kan stadig følge med, hvor meget du når at bruge, imens det ikke kører. Fordi lige så snart, at din inverter er oppe at køre igen, enten ved at dine batterier er blevet ladet op, eller din sikring er blevet skiftet, eller hvad der har været sket, jamen så fortæller den så, at der er to strømkilder inde, og da inverteren har første prioritet, jamen så vil den kigge på systemet og vente 10 sekunder så, og slår den over, og så ved du så nu, jamen nu kører jeg på min inverter igen. Du har mulighed for at reset den på knappen hernede, hold den nede i nogle sekunder. Så blinker den, og så resetter den. Du kan også vælge at, slukke for lyset i den. Og du kan vælge at tænde for lyset igen. Det er bare en tilføjelse, som jeg har lavet på den her skifteboks, som du kan se på de andre videoer her, der forklarer jeg egentlig faktisk, hvad det er, den kan. Men den er rigtig god, hvis man har et off-grid anlæg, og man stadig har et elselskab, for den her kan skifte mellem dine to ting. Så skulle der ske noget med din batteribank, jamen så vil strømmen stadig slå over, så du stadig har strøm på dit køleskab, din fryser eller den anden stil. Du vil ikke lægge mærke til, at den skifter, medmindre du går ned og ser, at den lyser sgu rød, hvorfor gør den det? Men fortsæt god dag. Hej.